Jens Riis på 16, 4-2 ved pausen mod Farsø. Ja. Hvad, det har været en målrig affære. Hvad kan vi forvente af anden halvleg? Jeg vil sige, at vi skal ind og dominere fra starten af, og de skal også slet ikke lukkes ind i kampen igen, som de lige var her i første halvleg. Og hvordan undgår vi bedst det, tror du? Det er en sådan, hvor de har skarpt det på dødbolden, hvor der vi skal sidde endnu tættere med Hjort. Jeg skal ikke sidde tæt nok. Held og lykke med anden halvleg. Jo, tak.